Hej, jeg hedder Umid Joyce, og jeg er formand for USF, Umids Socialistiske Folkeparti. Her i USF har vi 5 mærkesager, vi gerne vil snakke om. Den første er børnepasning. Her i Umids Socialistiske Folkeparti går vi ind for, at alle børn skal have en lige opvækst. Derfor skal alle vuggestuer og børnehaver være drevet af kommunen, sådan så at der ikke er nogen børn, som får en bedre eller en dårligere start på livet, fordi det vil skabe en opdeling i samfundet, som vi bestemt ikke vil have. Vi vil ikke have nogen private børnehaver eller vuggestuer, fordi det vil være en fordel for de stærkere sociale familier, på grund af at de vil have en større indkomst og vil derfor kunne betale for en bedre opvækst til deres barn, og det vil skabe et større splid i samfundet, så de rige vil få endnu mere, og de fattige vil falde allerede for de første år af livet, og det vil være et kæmpe stort problem for samfundet langt ud i fremtiden. Det næste er folkeskolen. Folkeskolen skal være ligesom børnehave, offentlig og ikke privat. På den måde sikrer vi, at alle børn har en god chance for at få en god uddannelse og komme langt i livet. Undervisningen skal have høj kvalitet. Det sikrer vi ved, at lærerne har god forberedelsestid. På den måde lærer eleverne optimalt, og timerne i skolen vil fungere godt. Maden, som serveres på skolen, skal være i overensstemmelse med religion, så der er ingen, der føler sig ekskluderet. Og selvfølgelig skal maden også være sund og varieret. Der skal være mange sociale sammenhænge, som ryster eleverne sammen på tværs af alder, køn, religion og etnicitet. Det næste er miljøområdet. Alt skal være økologisk og grønt. Vi har kun én verden, og den skal vi ikke ødelægge bare for at få produceret billigere fødevarer. I vores drømmescenarie går vi ind for en langt mindre CO2-udslip. Det vil vi skabe ved, at folk skal køre med i elbiler, fordi et elbil ikke udelukker CO2, ligesom medicin gør. Vi vil ikke have nogen produktion af kunstig gødning, da det ruinerer vores fødevareudskåling meget. Vi skal også have noget produktion af landbrugsdyr. Landbrugsdyr skaber op til 25% af CO2-udslipningen. Det vil vi gerne slippe af med. I Danmark spiser vi rigtig meget kød. Vi er faktisk en af de lande, der spiser allermest kød i verden. Og det vil vi gerne rette op på. Det næste er lokalskat. Skatten skal være så høj som overhovedet muligt, så vi kan støtte op om vores offentlige sektor. Vi skal støtte de svage i samfundet ved at betale høj skat, så alle får samme muligheder. Dem, som tjener mange penge, skal betale topskat, så alle har mulighed for at opnå det samme. For eksempel at tage til lægen. Det næste er antidiskriminationspunkter. Alle skal have lov til at være sig selv. Også selvom de er homoseksuelle eller transseksuelle, eller er en anden etnisk eller religiøs baggrund, skal de have lov til at gå frit rundt i samfundet, ligesom alle os andre. Ingen skal diskrimineres mod i vores samfund. Alle skal være glade og tilfredse med sig selv, fordi hvis de er det, så vil hele samfundet også fungere bedre. Hvis der er en generel tilfredshed i befolkningen, så vil de også kunne yde mere, og vi vil have et bedre samfund på alle måder.